Er du bange for fredag den 13? Hvad med tallet 13? Er du sikker? Skriv dit svar i kommentarfeltet efter videoen. Den her frygt for tallet 13 er der mange, der mener stammer helt tilbage fra dengang, hvor at Jesus han havde sin sidste nadver. Der sad de nemlig 13 mennesker til bords, og dagen efter blev Jesus korsfæstet. Om fredagen. Også i dag så er der rigtig mange, som ikke er så glade for at sidde 13 mennesker til bords. Og i 1800-tallet i Frankrig, der kunne man faktisk leje sådan nogle velklædte mænd til at komme ud og sidde med til bords, så man altså var 14 i stedet for 13. Og i dag så er der nogen, der putter et knappenålshoved i dugen, så hovedet ligesom repræsenterer den 14. gæst. Det er som om, at det her tal kan få os alle sammen til at ryst lidt i bukserne. Og derfor så er der også mange fly, som for eksempel ikke har et sæde nummer 13, og også nogle hoteller, som slet ikke har etage nummer 13 eller værelse nummer 13. Men er der overhovedet noget at være bange for? På Apollo 13, som altså skulle have landet på månen, der var der en ilttank, der eksploderede. Og det er ret utroligt, at astronauterne de faktisk overlevede og kom ned på jorden igen. Så er der også en masse seriemordere, som har haft 13 bogstaver i deres navne. For eksempel Jack the Ripper. Men hvor kommer det så fra, det der med fredag den 13? Fordi normalt så plejer fredag altså at være en rimelig nice dag. I gamle dage, der blev man hængt om fredagen. Men det er faktisk først efter, at de amerikanske gyserfilm fredag den 13. de kom, at vi begyndte at blive sådan rigtig bange for dagen. Det er faktisk ikke i hele verden, at man er bange for tallet 13. I Italien der er ulykkestallet for eksempel 17. I Indien der er det 26, og i Kina der er de ikke så glade for tallet 4, da det lyder ligesom ordet død. Si. I Bulgarien der er de ikke særlig glade for tallet 088888888888, hvilket er lidt sjovt, fordi i Kina der er lykketallet faktisk 8, og der var engang en mand, som købte et telefonnummer 8x8 for 1,8 millioner kroner. Det virker som om, at det der med at være bange for tallet 13, det er lidt noget overtro. Eller hvad? Er du bange for fredag den 13? Ja? Nej? Måske bare lidt? Skriv dit svar i kommentarfeltet.